jeg synes, det er dejligt, at der er så meget forskelligt her. Så der er spil i alle genrer, og der er robotprogrammering, og der man kan lære at lave ting i Unity. Der er kortspil her, der er talks, og det er et fedt venue. Der er højt til loftet, og der er plads til, at man kan drømme.